Vi står med et interview, og jeg er Lukas Pommer, det er også Lolly. Og vi står her sammen med Storm, så vi gerne vil svare på nogle spørgsmål. Storm, hvad laver I på jeres værksted? Vi laver mad, og ja, det er egentlig bare det. Vi skal bare lære, hvordan man laver mad og hygiejne og sådan noget. Hvilket mad laver I lige? Lige nu der er vi i gang med at lave flyt og fiskekager. Fiskekager. Er det et godt værksted? Ja, det er hyggeligt nok. Rate det til 10? 8 ud af 10. Hvis næste år du skulle vælge et værksted igen, tror du vil vælge det samme? Ja. Er du helt ærlig? Ja. Har du lavet på noget som helst tidspunkt i det her interview? Nej. Tak. Det var det. Hej, det her er Oscar Lolly Kabul, og vi er sammen med Sofia. Så hvad for et værksted er du på? Jeg er på Ladies. Ladies, ja. Synes du, det er et godt værksted indtil videre? Det er fint nok. Det er lidt specielt. Vi skal lave det her. Det der med det. Ja, vi kan ikke lide det så meget, men det er fint nok. Hvad synes I om de lærere, I har? Ja. De er meget gode. Ja, super god. Super så fra et skala fra 1 til 10, hvad synes I om det? 10. 10. Som 100% recommend. Vil I vælge den her igen? Det vil vi 100%. Ja. Og hvis du havde et sidste besked til dem, der ser på, hvad ville det være? Held og lykke med den her uge, guys. Det var Sofia. Tak for i aften. Hej, jeg hedder Lukas og stor interview så jeg her. Der er på TIC-værkstedet, Aarhus og Lovsbygningsbaner. Og hun vil gerne svare på en række spørgsmål. Hvad laver I slash? Jamen, vi er i gang med at male og sådan printe billeder og sådan noget. Jeg skærer det ud og maler det, så det bliver rigtig flotte billeder. Og hvad er du i gang med at male? Jeg har lavet Kenny eller Mark, hvor jeg så har sådan printet et billede af ham ud, og så har sendt det på sådan et papstykke-agtigt. Hvordan har I det på jeres værksted? Det er det rigtig godt. Især hvis man godt kan lide at male, så det er et værksted, jeg vil anbefale. Men du kunne godt anbefale det, ikke også? Hvis det er at sige, havde du nogle små søskende, kunne du så godt mene, at de burde tage det frem for alle andre værksteder? Ja, altså hvis de godt kan lide at male, så vil jeg anbefale det til folk. Og 4. Synes du laver noget, eller lærer noget på en ny måde, sådan over de her par dage? Ja, jeg lærer nye måder, med skruer at male på og være kreativ på, som man måske aldrig ville have tænkt over før. Og så hvad har du tænkt dig at lave efter 9. klasse? Kan du lade dig inspirere af dit værksted? Jeg er ikke så god til at male, så jeg har ikke rigtig tænkt mig at fortsætte den vej, men ja, det er bare til at videre til. Okay, tusind tak for interviewet, og fortsæt god dag. Tak for det. Hej, jeg er Lukas, og jeg står her sammen med Daniel fra Genbrugsstation Værksted. Og jeg vil gerne lige stille dig en række spørgsmål til første. Først er, hvad har I stash? Hvad skal I lave i dag? I dag der skal vi lave nogle træbokse, nogle boksekasser ud af træ, som vi så har været i går henne og finde på en genbrugsstation. Spændende. Hvordan har I det egentlig på jeres værksted? Vi har det meget godt. Det er lidt hårdt dog at skulle stå hele dagen og save i træ og bruge forskellige værktøjer til at save og bygge ud af. Så det er hårdt, men også sjovt. Forståeligt. Og træerne, kunne du anbefale det til nogle andre egentlig? Det kunne være rigtig godt. Hvis du har nogen som helst, hvis du er kreativ eller du er god med dine hænder, så er det her virkelig et godt værksted for en. Perfekt. Og Sofia, lærer du noget af den her måde, du arbejder på? Det gør jeg virkelig. Jeg har allerede lært flere forskellige måder at save på, og på også hammer søm ind og forskellige ting at være kreativ på. Så du synes, det er et meget godt værksted? Det synes jeg. Hvad har du tænkt dig at lave efter 9. klasse? Hvad der inspirerer dit værksted? Jeg har tænkt mig efter 9. klasse at tage på et gymnasium, men det har helt klart inspireret mig til måske at tage et valgfag som design, håndværk og design, så jeg også kan prøve at udtrykke mig kreativt. Men kunne det for eksempel have inspireret dig til at tage en håndværkuddannelse i fremtiden? Eller bare få lyst til det en lille smule, end du havde før måske? Helt klart. Helt klart. Altså, nu bliver jeg en smule i tvivl om gymnasium var det rigtige valg. Perfekt. Vi håber, du nyder dit værksted, og tak for interviewet. Det var det fedt. Jeg hedder Lukas, og jeg står her sammen med Charlie, og han vil gerne fortælle mig lidt om medieværkstedet. Så hvad foregår der på jeres værksted? Bare lige sådan hurtigt. Det vi gør, det er, at vi går rundt og interviewer med de forskellige hold, hvad de laver. Og sådan, ja, laver videoer og sådan, gør sådan rigtig nogle medier og sådan noget. Så hvad har jeres gruppe specifikt lavet i dag, eller hvad skal I tage lave i dag? Vi skal lave en day in the life med Next Business holdet. Hvordan det er at være på deres hold en hel dag. Vi forfølger bare forskellige hold og sådan. Hvordan har I det på jeres værksted? Ja, vi trives meget godt. Det er sgu meget godt. Det er sjovt. Så det er sjovt, hyggeligt. Ja. Det er et godt værksted. Det er godt. Så kunne du anbefale det til de andre? Eller bare til andre folk? Ja, det kunne jeg helt klart. Jeg synes, det er godt hold.
Jeg synes, man får lært meget forskellige ting, og ja, det er meget. Lærer du noget på den her måde, du arbejder på? Det synes jeg ikke helt, det gør. Så er det ikke meget anderledes, end hvad du er vant til? Det er lidt det der med at skulle rundt med interview, for det er ikke lige mig. Ja, det er godt så. Der var måske nogle sociale grænser? Ja. Det var et interview, det kan også være kedeligt for nogen. Det er jo sygt. Så jeg forstår det godt. Men sidst men ikke mindst, hvad har du tænkt dig at lave efter 9. klasse, og kan du lade dig inspirere af det her medieværksted? Så i 9. klasse har jeg tænkt at blive Minecraft-YouTuber, og for hjælp af medieværksted har jeg faktisk fået hjælp til at blive Minecraft-YouTuber ved at interviewe folk. For eksempel hvis mange fans vil se mine Minecraft-videoer. Så jeg tænker, at medier, for jeg så promote mit eget Minecraft-videoer, promote min brand, promote min YouTube-kanal, link ned i beskrivelsen. Så derfor, ja, gode pointer. Tak, Charlie. Tak for det. Tak fordi jeg må være med i dag. Fortsæt god arbejde. I lige måde. Vi er sammen med Oliver. England Thyssen. Så hvad er det, I laver i jeres værksted? Ja, vi arbejder så røven ud af bukserne på. Vi laver blomsterkasser. Ud af træ. Genbrugstræ, det er meget vigtigt. Vi genbruger ting. Hvordan har du det på dit værksted? Har du hårdt? Man får lidt splinter i røven der. Men det er fint. Jeg er sammen med en god marker, så vi klarer den fint. Og saver til og borer til og bruger materialer, der skal bruges til genbruges. Vil du anbefale til nogle andre næste år? Hvis I er nogle hårde bananer, så kan vi godt, Brian. Det er hårdt job. Synes du, at du lærer anderledes på den her måde, og det er på en god måde? Ja, det gør man vist jo. Hvor du skal bruge mere kroppen og sætte gang i futterne, og du skal være præcis, du skal måle. Der er også lidt matematik her. Dit og das. Så ja, han er min marker også. Hvad har du tænkt dig at lave efter 9. klasse, og at du lader dig inspirere af det her værksted? Nej, ikke det her. Det er ikke mig. Det er ikke mig. Så det ved du ikke? Nej. Det var alt for i dag. Ja, jeg er Oscar, og det er sammen med Ali. Hvad har I på jeres værksted? Ja, vi har om business, sådan markedsføring og sådan noget der. Hvad er det, I så laver i? Vi laver sådan, hvordan butikkerne sådan, sælger varer til kunder, og hvordan de sådan, sørger for, at kunderne kommer i butikken og køber noget. Og hvad har du med værkstedet? Hvad synes du om det? Jeg synes værkstedet er rigtig godt, selvom jeg skal også have et business efter 9. klasse. Så derfor jeg synes rigtig spændende. Nå, så vil du anbefale til nogle andre næste år? Hvis de så er sådan noget, der er 100%, men ja. Synes du, at du lærer anderledes? Er det på en god måde, du lærer anderledes? Ja, faktisk det. Vi var i Bilka i går, så vi lærer sådan, hvordan de sætter varerne af i butikken, så kunderne bliver mere sådan attractive. Og hvad har du tænkt at lave efter 9. Og tror du, det her kunne skifte, hvordan du føler om, hvad du vil gøre? Jeg tror ikke, det vil skifte. Så tror jeg er meget mere sikker på, at jeg vil læse businessen, for det er også det, jeg skulle. Så jeg er meget mere sikker nu. Det er en god ting. Det var alt for i dag. Hej, det er Oscar, og vi er sammen med Jasmin. Sofia. Så hvad er det, I laver i dag? Vi syr stof til vores, de her. Ja. Vores flotte rumdeler. Ja. Og hvordan har I haft det på jeres værksted? Mega Super godt. Det er meget godt. Ja. Kunne I anbefale det til nogle andre næste år? 100%. Ja. Det er virkelig. Og hvad synes I lærer på nogle andre måder, end hvad I kan gøre? Og synes I det er på en god måde? Ja. Ja, det er en god måde. Og hvad har I tænkt at gøre efter 9. Og føler I, det her hjælper jer med at finde ud af, hvad I gerne Det hjælper super meget. Jeg har... Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal have efter det. Nej, men det her hjælp super meget. Det var alt for i dag. Hej, jeg hedder Lukas, og jeg står her sammen med Alma og Emilia. og de vil gerne svare på nogle spørgsmål, jeg stiller. Så 1. Hvad har I lavet i dag, eller hvad har I lavet i løbet af ugen? Vi har skulle lave en quiz om folk med funktionsnedsættelser, som f.eks. autisme, borderline eller ADHD. Ja, og så har vi lavet en legeplads ud af papir og kreative materialer i 3D. Det er spændende. Hvordan har I så haft det på jeres værksted? Rigtig godt, vi har hygget os hele ugen. Det har været et rigtig hyggeligt værksted, og vi har bare sådan skulle mødes en, der bare hyggede os og slappet af. Kunne I anbefale det til nogle andre? Altså, hvis man interesserer sig for mennesker. Ja, og altså, det er jo ret hyggeligt, men hvis man ikke interesserer sig for det, så bliver det nok lidt kedeligt. Ja. Lærer I noget på den måde, I arbejder på? Ja, altså, jeg synes, man lærer mere af at undersøge tingene selv, i stedet for at sidde og få fortalt ting. Ja, det synes jeg nemlig også.
Hvad har I så tænkt jer at lave efter 9. klasse? Og kan I lade inspirere jeres værksted, jeg har været på? Altså, jeg skal på gymnasiet, men det har vel været inspirerende til at finde ud af, hvad der interesserer en og sådan noget. Altså, jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal, men altså, noget med mennesker, det kunne være virkelig fedt. Så I kunne måske godt tage en SOSU efter jeg prøvede det her, eller? Nej. Nej. Men, tak for interviewet, og det var alt for i dag. Yes, tak. Selvfølgelig.